Hej så folkens, velkommen til endnu et afsnit af Mission Manddrab. Inden vi starter, så vil jeg... Hvad fanden det? Oh god. Så vil jeg advare jer om, at... I skal ikke se den her, hvis I overhovedet ikke kan klare på... klare at høre, at man er virkelig syg, fordi jeg har det sygt fucking elendigt. Jeg har ikke oplevet noget i mange dage, og tænkte, nu skal vi fandme i gang. Og jeg ved egentlig, at jeg har taget Nana med, men hun er til sin brors fødselsdag lige nu. Så ja, det bliver sgu lige uden Nana den her gang. Og jeg har igen en masse ting at snakke om, men hvis I ikke kan klare at høre på, at man hoster en gang imellem, jeg prøver at gøre det så skånsomt for jer som muligt hver gang. Og der er heller ikke kage på, af den grund. Nu prøver vi sgu lidt ned for musiklyden her. Sådan der. Der er ikke kage på, og jeg nyser nok, og... yes, der kommer en masse klamme. Hun er ved at være gravid, er hun ikke? That belly. Så hvis I ikke kan klare det, så vil jeg råde jer til bare stop. Stop videoen nu, og så se med i næste video. Den her video, det bliver, jeg vil sige, en afslapningsvideo, fordi jeg har fucking ondt i hovedet og alt muligt. Men jeg vil faktisk forklare lidt om min sygdom lige nu. Sygdom, det lyder mega voldsomt. Det er det slet ikke overhovedet. Men ja, vi er åbenbart i gang med at få et barn her. Det kan jeg slet ikke huske. Hun er på vej ind i badet med tøj. Hun kan ikke få maven ind. Så ja, yeah. Det er jo en rigtig god start. Mission Manddrab, hun kan ikke få maven ind. Fucking less. Fuck. Ej, det må vi ikke sige. Må vi ikke sige. Hun er lidt større end de andre. Det må vi heller ikke sige. Hvad fanden må man sige? Hvad må man sige? Hun slog en basketball. Lad os sige sådan. Ja, det er rigtig godt. Jeg synes, vi skal starte ud med at snakke om min sygdom. Hvorfor jeg er syg. Hvad fanden der er sket her, mens ham og han står og laver mad. det er det, jeg siger. Hvis I ikke kan tage at høre på sådan noget der, så bare stop nu. Ja, yeah. Det jeg fejler, det er, at jeg har vildt ondt i hovedet. Jeg har vold ondt i halsen. Og er snottet. Oh shit! Det har vi slet ikke regnet ud, Alexander. Nej, det ved jeg godt. Og vi skal lige bygge noget henne. Jeg ved godt, at I overhovedet ikke kunne regne det ud, fordi at... sådan er det jo. Men ja, det er det, jeg fejler. Skal vi ikke lade den ligge der, så snakke lidt om, hvorfor jeg er syg senere. For der er noget, jeg vil forklare inden, allerede her i starten. Cirka 2 minutter og næsten 30 sekunder ind i videoen. Jeg vil fortælle jer, hvad fanden går Mission Manddrab ud på. Fordi folk, de begynder at tvivle, eller nogen nytilkommende, de begynder at tvivle. Hvor er alle mine møbler? Sådan der, det var kun møbler, jeg vil have. Skal vi indrette et babyrum her? Ting? Nej, det havde vi ovenpå, det er rigtigt. Ja, yeah. Okay, Mission Manddrab, det er det her, hvor jeg sidder i Sims, har højst sandsynligt nogle rimelig klamme tanker om, hvordan det her skal foregå. Og så ham her, det er vores hovedperson. Det her billede af ham er faktisk meget passende, fordi, ja, yeah, det siger meget om hans personlighed. Han er den, som går efter damer, jeg bliver nemlig distraheret, når jeg er syg. Ja, så ja, vi går efter dem, vil gerne være kæreste med dem helst. Og så får vi deres penge, flytter sammen, blablabla, så slår vi dem ihjel ud i det rum, vi har herude. Og derfor ser jeg også graveyards, altså, hvad hedder de på dansk? Ligesten, de tombstones, det er det engelsk, super. Det der, når man ikke kan lade det danske ord, det er fandme super. Okay, vi gør lige sådan op på her. Det er det, det handler om, og vi siger cirka, vi havde et mål på cirka 1 million af de her coins. Det tror jeg er lidt for meget, før serien slutter. Jeg ved ikke rigtigt, hvis jeg har nogle fede mål, som vi kan gå efter det her. Eventuelt, hvor mange vi skulle dræbe, hvor mange gravsten vi skulle have, om vi skal fylde hele det område, eller hvad det er, vi skal have. Det må jeg meget gerne skrive ned i kommentarerne. Også jeg er ny i serien. Jeg synes i hvert fald, at I skal gå tilbage og se, hvad der er sket, fordi det beslutning, vi tog sidst, lige samlet op. Hende har vi, jeg tror, vi har giftet os med hende. Ja. Det har vi. Og så er vi i gang med at få et barn med hende. Og det bliver så den nye mission, man dræber. Allerede som lille begynder han at være voldsom klam. Okay, vi går efter den her. Det her. Hende her. Hun hedder Bella. Der. Belly. Det er fordi jeg så en fed mand. Ikke fed basketball. Nemlig. Hende har vi gået efter før. Og hun er voldsomt svær at få fat i. Jeg har set folk i kommentaren, der har skrevet, at de har fået fat i hende, men det har vi simpelthen aldrig nogensinde på noget tidspunkt præsteret. Så jeg synes, vi skal se, om vi kan komme på talefod med hende igen ordentligt, blive gode venner med hende igen. Og så når vi dræber vores lille mor her, så
Og hende dræber vi selvfølgelig, selvom hun føder vores barn. Det er jo... Yes, det er ligegyldigt. Spørg hun flytter sammen. Hvad? Kan man det? Det er løgn. Det er løgn. Det sker ikke, det her. Så må vi skrue lidt op for lyden igen. Nej! Åh, vi skal dræbe fire, de har 45.000. Jeg har et kæmpe hus. Det skal vi altså også lige have en mind. Men vi har faktisk sagt, at vi ikke må flytte fra vores eget hus. Vi vil kun have Bella med. Så kan de beholde alle dem der. Skal vi tage dem med? Og så skrue hende der, Cassandra der. Hende tager vi altså med. Så putter vi hende på lager. Yes. Det er sådan nogle klamme tanker, der kommer. Og det skal I vende jer til, fordi... sådan er jeg, når jeg spiller Mission Mandrap. Ja. Yeah. Jeg synes, vi skal snakke om en meget, meget dårlig oplevelse, jeg havde i dag. Som sagt, så er jeg rigtig, rigtig syg. Jeg prøver stadig ikke på at tage i skole. Men er de sidste 2 dage blevet nødt til at droppe de sidste 1 til 2 timer. Nu har vi lige pludselig en masse at lege med her. Nu har vi Bella at lege med, og vi har en her Cassandra at lege med. Men det var fint nok. Det er faktisk yderst fint nok. Hende vil jeg rigtig gerne have ud i det her rum, fordi det er mit lager. Det blev det i hvert fald lige nu. Nu har vi et lager. Bella, hende vil vi rigtig gerne blive bedre venner med lige nu. Oh, you're damn fine. Nej, det er hun ikke. men ja, det var hun et godt nok mål. Nej, nu har vi faktisk fået hendes penge, så det er faktisk lidt ligegyldigt. Det er godt til, at jeg røg plottet lidt. Nå, vi beholder hende. Vi beholder hende. Vi sætter hende til at dø allerede. Det er det, vi gør. Vi har brug for flere gravsten, så der tog vi hende lige. Haps. Nå, lad os komme ud i det her mode og gøre sådan her. Den ubehagelige oplevelse, jeg havde i dag, det var, at jeg tog selvfølgelig hjem. Eller jeg tog, ikke selvfølgelig, men jeg tog hjem. Ikke flyt. Vi er gift. Jeg tog hjem, fordi jeg havde det sygt, sindssygt under hovedet. Helt sindssygt. Og jeg bor i Randers. Det skal siges. Og det betyder, at jeg er kæmpe Tony. Ej, det er ikke overhovedet. Men jeg kører scooter. Og det gør jeg, fordi det er hurtigere end bus. Og langt hurtigere end bus. Og det er langt hurtigere end at gå. Det er langt hurtigere end at cykle. Så langt som jeg skal for at komme op på min skole. Og jeg er første gang med til kørekorten nu. Så det glæder jeg mig også rigtig meget til at få. Og det går rigtig godt. Nå. Jeg var på vej hjem. Jeg havde taget tidligere fri. Og alt var egentlig godt, indtil jeg kommer til... en kæmpe bak i Randers. Kæmpe bak. Jeg vil ønske, at jeg kunne vise jer, hvor stor den var. Hvis vi nu ikke engang kigge opad. Den gik opad, hvis I lige kunne se min mus der. Og det, den er sygt stejl. Og lige foran den, så drukner min skulder. Den drukner. Det vil sige, at den går ud. Og det synes jeg overhovedet ikke var fedt. Og det er på grund af det her lortevejr, der har sned i dag, og der er sned, og der er sned, og der er sned. Og det resulterer så i, at min 150 kilo tunge scooter, den går ud. Og jeg skal trække op ad den her bakke. Og jeg er pisse syg, jeg skulle egentlig hurtigere hjem. Men det ender med, at jeg faktisk kommer meget senere hjem. Sygt ondt i armene. Fuldstændig gennemblødt. Endnu mere. syg, end jeg var før. Fordi, sådan er det. Bum. Vi begynder at være rigtig gode venner med hende her. Vi skal ind og pisse bagefter. Hvad? Det bliver et haunted house. Lad være med at løfte toilettet, din... Jeg vil lige sige, at jeg er slemt. For helvede. Erstat, vi har pengene. Oh my god. Går nu igen? Du måske ikke kende. Næ. Det er da pis irriterende. Kan vi ikke? Hun går bare og smadrer alting. Oh shit. Hende her der er gravid. Hende tager vi lige, og hun skal snakke med hende her. Venlig præsentation til et spøgelse. Lad os se, hvordan det går. Oh, de er venner. Fedt. Det er jo fedt nok, hvis vi bliver venner med spøgelserne i huset, for jeg tænker, at spøgelserne, de, hvis vi venner med dem, så må de vel gøre andet end en dårlig ting. Hold da.
Fordi vi ikke gider virkelig. Jeg er meget flirtende. Du er så klam. Du er så klam. Og hun står bare der. Helt alene. Hun kommer også til hjemmesøg os. Bella. Yes. Han er syg glad. Grunden til at er syg. Skal vi ikke tage fat i den? Skal vi ikke det? Og I ved, at jeg bliver distraheret, mens jeg snakker, fordi sådan er jeg lige nu. Sådan er det. Grunden til, at jeg er syg, er fordi, at jeg har en kæreste, som mange af jer nok ved. Hvorfor siger man altid kæreste? Fuck mærkeligt. En kæreste? Jeg har en kæreste, og hun er... Hun er... What? Det lød mega forkert. Jeg har en kæreste. Bum bum. Jeg har en kæreste. Ja. Og hun var syg. Og hun skulle passes, og jeg gjorde det. Jeg passede. Fint nok. Fint. Fint. Så lægger vi den der. Og normale kærester. Ligesom os. Man kysser. Og det gør man. Selvom vi ikke gør det på stream, folkens. Så det gør vi. Okay? Bum. Og hun var jo syg. Og jeg sagde, nej, det går fandme ikke, for jeg bliver syg. Og så siger hun, du kan ikke lade være. Og så siger jeg, jo, det kan jeg godt. Og så bliver hun sur, og så kysser han. Og så... ja. Det er sådan, det går. Og hun siger så, 100% Alexander, du bliver ikke syg. Det gør du ikke. Hvad laver den der? Spørgsmål så ikke. Nå. Lad nu være... Nej. Oh my fucking god. Den smadrer bare alt. Nå, hvad kom vi til? Jeg blev syg. Og hun sagde, at jeg ikke blev syg. Og så blev jeg mad. Mad. Åh, det gør jeg ikke. Men det er faktisk derfor, jeg er syg. Der er ikke så meget af det. Jeg har ikke så spændende historie at fortælle det. Udover at jeg selvfølgelig har begyndt på kørekort, som jeg allerede har sagt. Og det går sindssygt godt. Altså det kunne ikke gå bedre. Jeg kører som en drøm. To fodgængere nede indtil videre. Så det var bare starten. Det passer ikke. Det passer ikke. Det skal videre. Det passer ikke. Jeg kan ikke sove for det fucking hurtigere. Og endnu skal bare føde nu. Jeg gider ikke vente mere. Sygdom. Sygdom. Så ja, det er sygdom, der gør, at jeg ikke kan optage, og det er jeg fandme ked af. Selvom jeg burde faktisk ikke være ked af det, fordi... Jo, det burde jeg. Vil jeg godt lige underholde jer. Men ja. Ja. Jeg synes bare, jeg skal holde min kæft. Nej, det skal jeg ikke, for jeg skal egentlig snakke her. Nu lukker jeg så meget mundlort ud. Jeg er syg. Jeg har det dårligt. Jeg vil optage til jer. Nu ligger hun så guld for helvede. Nu står han op. Sådan. Nu begynder Mission Mandrap op igen. Det er en Bella der, vi skal have fat i, og ja. Det er det bare. Så, men Nana hun kommer faktisk her senere, og så håber jeg hun passer mig, ligesom jeg passede hende. Ellers så falder der godt nok brændet ned. Hvorfor siger man det? Oh god. Man tænker over livet, når man er syg. Not, snot. Masser af snot. Giv mig lige to. Åh, ja. Min stol lød som en brud. Det synes jeg, det var lidt sjovt. Jeg havde nok grinet af det, hvis det var, at jeg var rask. Men det er jeg ikke. Så, vi griner ikke af det. Hvorfor har du hensyn gået derud? De er døde. Ja, og hvad så? Du fik deres penge. Ingraver efter mail. Hun var elsket og klam. Tak. For din cash. Cash. Kan man ikke lave den der... Ka-ching. Hvor er det, man laver den? Folkens, hjælp mig. Hvor er det, man laver den? Det der. Det var ikke der. Sådan der. Cash. Sådan der. Bum. Bum, bum. Tak for din cash. Så. Nej, det må man ikke. Helt seriøst. I skal overhovedet ikke tage af, hvad fanden der er, jeg siger. Fordi jeg er syg. Og så er alting okay. En ting, der er sygt fed... ved at være syg. Og det synes jeg virkelig, det er vold fedt. Det er, at jeg kan have en toiletrulle til at stå ved siden af min computer nu, uden det ser helt forkert ud. Og jeg kan også forklare det over for Nana. Det kan jeg ikke normalt. Men det kan jeg nu. Og det gør egentlig sygdommen lidt federe. Det gør sygdommen lidt federe. Og så er der ikke mere at sige til det. Se, det er sådan nogle små korte lorte ting, jeg har at sige i dag. Ej. Hvad kan jeg mere sige? Sims 2. Det er bare en anden, der begynder at spille. Rimelig meget, nu kommer der et andet. Hold da. Fem spæn. Skal man ikke bevæge overkroppen lidt mere, eller hvad?
Super. Vi begynder at spille Sims 2. Jeg synes udvidelsespakkerne i Sims 1 og Sims 2. Nu må jeg, I må lige skrive kommentarer, hvad I også synes. Men jeg synes 100% at deres udvidelsespakker var sygt genial. Jeg har ikke set om der er kommet nogen Sims 4 endnu udvidelsespakker. Det er der nok højst sandsynligt. Men jeg har ikke set det endnu. Hvor Bella? På arbejde eller noget? Bella sig op. Jeg har ikke brug for de penge. Okay, det er egentlig fint nok. Nej, de må ikke tjene penge. De må ikke. Okay, du sparede inden. Du kan ikke rigtig tjene penge. Det er rigtigt. Yeah. Og så siger vi op. Søde babe. Nu siger du op. Bum bum. Men jeg synes, der er mange udvidelsespakker i toeren, der er så meget federe i etteren og toeren. For eksempel i etteren, der var der det, der hedder Making Magic. Og nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der har spillet det, men jeg spilte det eddermame meget sammen med med Markus og hans storesøster. Det spillede vi rigtig, rigtig meget. Hvor siger man op? Det gør man måske ikke. Men det spillede vi rigtig meget. Det var sådan noget, hvor du kunne tage til magiverdenen. Du kunne lave potions. Du kunne få nisser, som kunne gøre alt muligt for dig. Pengemaskiner og alt muligt. Making Magic, det gør virkelig Sims 1 meget federe. Det får mig til at savne det. Installere det. Se grafikken og slet det. Det er det, der fik mig til. Se op på jobbet. Sådan der. Super. Ja. Der røg en karriere. Synd. Så ja. Det, og det samme, det gør jeg faktisk lidt med Sims 2. Hvis det ikke er fordi, at jeg har fået hele, det lød fandme godt. Hele Sims 2 pakken gratis. Altså Sims 2 Ultimate, det kunne man få. Jeg mener da det var, at de havde altså Sims Maxis, tror jeg de hedder, dem der lavede det. Da de lavede at de havde jubilæum, der kunne du få alle, eller Sims 2 gratis, alle pakkerne. Og derfor har jeg de fleste pakker til Sims 2. Og det synes jeg også, det er mega fedt. Der er noget, der hedder Open for Business. Og det er det mest fucking geniale, jeg nogensinde har set til Sims-spil. Udover Making Magic, selvfølgelig. Blandt de to ting sammen, så vil det være konge. Open for Business, det er det, som jeg vil i min fremtid. Hvis ja, det er faktisk bare det, jeg rigtig gerne vil. Det er at være det, der hedder iværksætter. Iværksætter, prøv at flytte. Se, hvad der sker. Iværksætter, det er, hvor du starter din egen virksomhed. Og så er det egentlig bare det. Så kan du sælge din virksomhed og købe en ny. Ikke købe en ny, lave en ny. Ende eller beholde din nuværende virksomhed. Og gør den bedre. Det er det, jeg egentlig gerne vil. Jeg har mange gode idéer. Og ja, det er der faktisk ikke så meget med at sige til. Men det kan du gøre i det her spil. Og det virker sindssygt godt. Så derfor spiller jeg Sims 2 meget sammen med Nana. Og det, jeg ved ikke helt, om det er livestream material. Fordi grafikken, opløsningen, alt det shit der, det er sygt elendigt. Men I må skrive jeres tanker om det, hvis I kommer så langt i videoen og kan lide min klamme stemme, som lige nu kører over jeres skærm. Meget deprimerende og langsomt. Sukkende. Kedeligt. Mens vi spiller mission. Men nej, det er ikke sådan et tempo, vi skal ned i overhovedet, selvom jeg er syg. Det er slet ikke det. Det er slet ikke det. Min mission manddrab, det skal I vide, folkens. Jeg som er kommet til, jeg som stadig er med og tænker, hvad? Det er stedet, hvor jeg kan sidde og snakke om alt og intet, så I kan ikke sidde og sige, det der, det skal jeg ikke bruge til en skid. Nej, for det er nogenlunde det, jeg bruger videoerne til. Jeg fortæller jer ikke, at op i rummet, der er det, og sådan ting. Sådan nogle ting, I kan bruge til noget. Det kunne jeg måske også finde på at sige en gang imellem, men det er ikke ting, som I kan finde en fanden stor sammenhæng i altid, fordi jeg har lyst til bare snakke. Bare snakke til jer. Så I lærer lidt mere om mig at kende og sådan noget. Det er meget nede på jorden for det meste. Ja. Der er faktisk ikke så meget med at sige til det. Det er det, jeg siger. Hvorfor siger jeg så meget i det her afsnit? For helvede. Det er faktisk kun dårligere med hende lige. Vent. Vi har kontrol over Bella nu. Hun kan flytte med ham. Wow. Hvorfor tænkte jeg ikke på det? Men vi har hendes penge nu. Men hun har bare været et mål. Altså nu skal vi have hende. Vi skal vide, at vi har hende, og så slår vi hende ihjel. Jeg vil vide, at jeg har hende. Hvorfor afviser han hende?
Wow. Wow. Det gjorde det lidt mere problematisk, end jeg egentlig lige havde regnet med det her. Jeg følte lige, jeg var mega klog. Og det der egentlig holder mig tilbage fra at lave videoer, det er ikke, det er primært sygdom, men det er også min skole lige nu. Den begynder at trække til, og jeg burde egentlig bare optage kun i weekenderne. Og så bare lægge det ud i løbet af ugen, men jeg ved sgu ikke helt. Jeg føler lidt, at så føler jeg ikke, at det er nye og sådan noget. Så ja, jeg prøver på at lave videoer til jer, så meget jeg kan. Og livestream, men det er der virkelig overhovedet ikke tid til. Gør det, der er en stor formynd der. Står og spionerer på, hvad jeg siger. Oh shit. Så hvad har vi opnået det her afsnit? Ikke en fucking skid. Husk noget trash talk. Jo, vi fik Bella over. Det var det, vi fik. Og hendes søster ligger her og ved at dø. Så fik vi en med gravsten. Det var fint nok. I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad det er for... jeg tror, det er en spøgelse, der kommer eller noget. I må gerne skrive ned i kommentarerne alt det, jeg har sagt i det her afsnit. Og så vil jeg undskylde meget, at jeg har været syg. Men jeg synes lige, at jeg skulle have noget fra mig. Fordi at det æder mig med længe siden. Skal vi lige have hende som kontakt? Lige sige hej. Så har vi hende til senere. Det er altid godt lige at have lidt ladies for later. Så vi ved, at det her det fortsætter. Jeg vil sige tusind tak for at tage med. Det var rigtig, rigtig hyggeligt lige at komme tilbage. Og så vil jeg hurtigt snart vende tilbage, for jeg har masser af idéer til rigtig sjove, fede videoer. Jeg vil sige tusind tak for at tage med. Det er den syge husum, som lige skal snot lige efter den her. Altså lige ud i toiletpapir og have næsespray, som jeg fik en anden. Og halspastiller, som jeg fik en anden. Og brød, som jeg fik en anden. Og en hel masse, som jeg fik en anden. Og husk folkens, brug det, at I er syge, som undskyldning for, at I kan have toiletpapir ved computeren. Hvis I forstår sådan en lille hensynning. Så jeg vil sige tusind tak for at tage med, og så hej hej. Yes, vi venter lige, fordi så meget videoen 22 minutter, og vi siger stop, cut, farvel, hej.